Den danske debat om ulighed, den er efter min mening præget af to realiteter. Og den ene realitet overses fortrinsvis af den politiske venstrefløj. Og den anden realitet overses af stort set andre debattører, og formentlig muligvis også Dansk Industri og Cepos. Den første realitet har at gøre med det billede af ulighed, man får, hvis man tegner det med kølig statistik, som for eksempel det økonomiske råd gør det, og som OECD gør det, som centraladministrationen gør det. Det billede af ulighed i Danmark, det ser sådan ud, at Danmark, ligesom andre lande i den rige verden, bevæger sig i øjeblikket mod større ulighed. Og det gør det, fordi udviklingen og globaliseringen favoriserer folk med kapital og favoriserer folk med videregående uddannelser. Det, der er helt afgørende for den danske debat, det er imidlertid, at stigningen hos os er langt mindre, stigningen i ulighed er langt mindre end i den øvrige rige verden. Vi har, ligesom vi havde for et halvt århundrede siden, stort set verdens mest ligelige indkomstfordeling. I ved Gini-koefficienten, som i praksis varierer mellem 20 i Nordeuropa og 40 for det mest ulige samfund. Gini-koefficienten er hos os, man skal lige huske først, den svinger med konjunkturen, og derfor er det utrolig smart en gang imellem at lave nogle gennemsnit over nogle år. Det er så gjort til formålet her. Og på OECD's nyeste statistik kan man se, at gennemsnittet for denne ulighedskoefficient i de sidste 10 år i Tyskland og Holland var 27, i Norge og Sverige 26 og 24 her i Danmark. Det står så lidt uskarpt, det her billede, fordi I ved godt, at det er på årsindkomster, og det vil så sige, at det påvirkes af aldersbetingede forhold som længden af studietid og af, hvornår man går på pension. Økonomi- og Indrigsministeriet, altså Margrethe Vestagers ministerium, har for nylig beregnet uligheden for en meget stor stikprøve, hvor man beregner livsindkomsten, altså hele livets indkomster for en stor stikprøve, altså, og finder der, at når man så beregner en Gini-koefficient, en ulighedskoefficient, så falder den til halvdelen af det, vi ellers regner med, nemlig ned til omkring 13. Og man kan se deres tal, som er fra i år, at den andel af fattige, vi har i Danmark, som vi har i den almindelige debat, ligger jo meget lavt, ekstremt lavt, på 6% af befolkningen, siger man. Den er, hvis du indregner livsindkomsten, så er den nede på 0,3%, og det betyder jo i praksis, at stort set ingen i Danmark er fattig hele livet. Vi er også blandt de lande i OECD, som har den største sociale mobilitet, altså mindst indflydelse fra forældrenes indkomst på, hvad børnene tjener. Og så har vi en række gratisydelser, som man slet ikke regner med i de fleste andre landes statistik. Og hvis vi nu går ud fra, at vi danskere ønsker os en pæn, høj levestandard, i hvert fald lige så høj som svenskernes helst, og vi ønsker os ikke for meget ulighed, så kan man sige, at når vi står med så flot et resultat, så var tiden jo altså kommet til at drøfte fordele og ulemper ved at stå med den grad af ulighed. Vi kunne for eksempel give os til at diskutere fordelene ved at øge ligheden, mindske uligheden yderligere. Man kan også diskutere fordele og ulemper ved at mindske ligheden lidt og øge uligheden lidt. Altså, hvis man nu tror på nationaløkonomisk forskning, så kunne man jo for eksempel sidde og kigge i Carsten Kochs skattekommission fra 9, som viste, at reformer i skattesystemet vil give størst positiv effekt i Danmark på levestandarder og på offentlige finanser, hvis uligheden øges lidt. Han tilføjer sig, eller kommissionen tilføjer, at det behøver man jo ikke at lade ske, men så kan man gøre noget andet til at korrigere det. Men altså, det sker. Det er bedst at øge uligheden lidt, siger Carsten og hans folk. Hvis man tror på OECD's analyser af udvikling i ulighed og vækst de sidste 10 år, så er det sådan, at Danmark, som nævnt, har lidt større lighed end nabolandene, og alle nabolandene har en meget højere stigning i levestandarden i de 10 år. De har fået mere stigning i levestandarden for deres lidt større ulighed. Så vi kan altså ikke udelukke, at
20.000 mere om året til ressourcestærke danskere, kunne øge levestandarden for ressourcesvage danskere med 10.000. Det kunne vi jo så tage at diskutere. Man kan sige, hvordan vil du så gøre det? Altså, vil du sige, at det at være i beskæftigelse skulle have en yderligere fordel i forhold til i dag, i forhold til ikke at være i beskæftigelse? Dem, der er i beskæftigelse, skulle man give dem resultatløn i højere grad? Skal man øge forskellen på en færdiguddannet og en lærling? Men så kommer vi til den anden tunge realitet, og det er i den danske fordelingsdebat, og det er, at denne debat om balance mellem ulighed eller lighed og incitamenter, den holdes i realiteten stort set ude af samfundsdebatten, i alle fald i medierne. Så kan man mene, at de private medier, de kan jo få lov at gøre, hvad de vil. Altså det må være en sag, kan man nogen mene, for redaktionerne og for læserne. Men hvis samfundets egne medier, de elektroniske medier, DR og TV2, hvis de står i vejen for en sådan debat, så vil det være bemærkelsesværdigt. I rapporter fra Det Økonomiske Råd, den jeg nævnte før fra Margrethe Vestagers ministerium, der hedder det, og jeg citerer, et af de centrale spørgsmål i fordelingsdebatten er, om man via reformer kan styrke de økonomiske incitamenter, samtidig med de relativt små indkomstforskelle bibeholdes. Men i mediernes gengivelse af disse ting, inklusive hos Danmarks Radio og TV2, optræder ulighed stort set kun som et negativt, et ondsindet fænomen. Hvis fordelingseffekten af et politisk reformforslag omtales, sker det typisk i den form, at citat, forslaget vender den tunge ende nedad, citat slut. Dermed anser altså samfundets elektroniske kanal åbenbart argumentationen for udtømt. Eller man citerer andres vurderinger, det viser sig så meget ofte, at de andre er repræsentanter for offentlige sektorsorganisationer eller de analyseinstitutter, de finansierer, som selvfølgelig må have en naturlig interesse i yderligere omfordeling, som jo giver ansættelse af endnu flere offentlige ansatte, og dermed nogle gode kontingentkroner. Jeg mener, at det i dag ikke er muligt at verificere eller afvise den opfattelse, at sympatien i Danmarks Radio og TV2 skyldes at den favorisering, de har af en stor offentlig sektor med henblik på omfordeling, mindst af dagens omfang, at det skulle skyldes deres politiske holdninger. Det tror jeg ikke, man kan verificere. Der foreligger nemlig kun meget få stumper af empiri. Som jeg forstår det, og jeg er ikke politolog, men det, jeg kan læse mig til, er, at man åbenbart opfatter i Norden den førende forsker som Kent Asp ved Göteborgs Universitet, professor i journalistik. Og han har, det har så sat mig lidt ind i, dokumenteret, at problemet faktisk foreligger i Sverige. Og at det svenske vælgerkorps gennem de sidste 2-10 år har bevæget sig, vælgerkorpset har bevæget sig mod højre, mens journalisterne, der i forvejen lå til venstre, har bevæget sig yderligere til venstre. Ved hans to nyeste analyser var der blandt vælgerne en overvægt. Skal vi se, hvad der sker. Var der en overvægt af stemmer på venstrefløjen, altså antallet af stemmer til den ene side, fratrukket stemmer til den anden side. Altså blandt vælgerne en overvægt af stemmer til højre på omkring 5% enheder. Blandt svenske journalister var der omvendt en overvægt af stemmer til venstre på omkring 35% enheder. Vender vi os til Danmark, så skrev bladet Journalisten under overskriften i 2003 under overskriften Journalister ser rødt i stemmeboksen. Den lader jeg bare være. Men fortæller, at en analyse af nordiske journalisters politiske holdninger gennemført til nordiske mediedage i 2012 sidste forår, viste en stor overensstemmelse mellem Sverige og Danmark, meningsdannelsen i Sverige og Danmark. I Sverige havde 52% af vælgerne ifølge de analyser og 80% af journalisterne oplyst, at de ville stemme på et parti til venstre i rigsdagen. Næsten helt parallelt ville i Danmark 77% af journalisterne mod kun 49% af vælgerne stemme til venstre. Skal jeg se, om jeg kan få det fra? Yep.
analyser af, om de her præferencer så faktisk påvirker deres arbejde, er i Danmark meget få og giver også et uafklaret billede. Nogle danske analyser har konkluderet, at journalisterne faktisk ikke bare påvirker, men i vidt omfang sætter den politiske dagsorden. Den store magtudredning under professor Lise Togeby for 10 år siden skrev i konklusionen, at citat, medierne har en betydelig indflydelse på både befolkningens dagsorden, befolkningens holdninger, den politiske kommunikation og de politiske beslutninger. En anden professor i statskundskab fra Aarhus, Ole P. Christensen, skrev i 87, at det er nemmere for de grupper i samfundet, der ønsker at udvide sig den offentlige sektor, at mobilisere pressens bevågenhed, end derfor de grupper, der advokerer for mådehold. Og professor Anker Brink Lund har i 2001 sammenfattet den nyere forskning i et skrift udgivet af Danske Dagbladsforening, hvor der hedder, at danske journalister kun undtagelsesvis bestemmer, hvad folk skal mene om dette og hent, men de påvirker til gengæld medierne i høj grad, nemlig hvilke emner befolkningen og beslutningstagerne forventes at mene noget om, citat slut. Altså igen den politiske dagsorden. Der ligger også, nu skal jeg kigge, Martin, ja, der ligger også enkelte mindre helt konkrete analyser, og dem vil jeg så prøve at sammenfatte uden manuskript. Jeg har selv i for godt 10 år siden blev jeg udsat for, at jeg blev bedt om at bidrage til et festskrift, hvor jeg så sørgede for, at vi optog P1's udsendelser i 14 måneder, udvalgt sådan, at alle omtaler, der var af indvandringspolitik og integration i Danmark, blev optaget og udskrevet. Og nu skal man huske, at det her, det er altså året 2001, hvor der sidder en ny regering for, der sidder og vil lægge vægt på det her område, at beskæftigelsesfrekvensen for ikke-vestlige indvandrere er under halvdelen. Der viste sig at være 92 udsendelser i flagskibet P1 i de 14 måneder, der vedrørte emnet. I de 90 af dem, 90 ud af 92, omtaltes denne frekvens ikke overhovedet. I de to tilfælde, hvor det omtales, der fik en minister lov at sige det kort, og i det andet tilfælde var det en sagkyndig, og så sagde journalisten til ham, citat, bag tal, nu skal man huske, citat, bag tallene gemmer der sig forskellige forudsætninger, og hvis man ændrer på dem, ser det hele måske anderledes ud, citat slut. Det andet studie fra i år, det er en studie med Kirkegaard fra Institut for Linguistik ved Aarhus Universitet. Han har set på Europols statistik over, altså som de opfatter terrorhandlinger i Europa i 7 års periode op til 11 inklusive. Og så har han fordelt det på højreorienteret, venstreorienteret og religiøs fanatisme, målt på både udførte handlinger og anholdelser. I begge tilfælde er det sådan, at det er helt overvejende venstreorienteret eller religiøs funderet terrorisme. Det er sådan, at den højreorienterede omfatter alt efter man måler på den ene og på den anden måde mellem 3-6% af tilfælde, som Europol registrerer. I Danmarks Radios omtale, der bliver omtalerne af den højreorienterede terrorisme til 73% af omtalerne. Men jeg vil så skynde mig at sige, at et politologisk studie fra Odense, Syddansk Universitet, med professor Erik Albæk som hovedforfatter, har et par gange ganske vist med en noget mere begrænset problemstilling, men alligevel ment at kunne konkludere, at danske journalisters holdninger slet ikke ligger til venstre for midten, og at deres holdninger ikke påvirker deres arbejde. Journalister frembringer derimod politisk neutral og troværdig nyhedsjournalistik. Resultaternes forhold til anden dansk forskning hjælper studierne fra Odense også desværre ikke med, fordi, som det hedder, der har ikke tidligere været foretaget videnskabelige undersøgelser, citat slut. Men det pågældende afsluttende kapitel beroliger også dog med at rose deres eget institut, som nemlig arbejder
med en kombination af videnskabelig teoridannelse, systematiske undersøgelser og samfundsmæssig relevans. Studiets hovedforfatter har i 80'erne selv interesseret sig, kan man se i gamle tidsskrifter, omfattende for om ungdomsoprørere, da de erkendte, at det trak ud med revolutionen. Så i stedet skulle samles om at erobre den borgerlige stats institutioner, som det hed i det her, den artikel. Hvis hans konklusioner nu holder vand også her for samfundets medier, så må det altså for ham selv være meget skuffende. Stående uden for den politiske... Når man står uden for den politiske verden, så efterlades man med et flimrende indtryk af, hvorfor de danske medier fortsatvis betragter indkomstforskelle ikke som både et incitament. Nej, du, han skal ikke stå der hele tiden. Nej, det skulle være en diskret ansøgning. Jeg synes alt i alt, når man kigger på den politologiske forskning, føler man står over for et flimrende billede af, hvorfor vil medierne ikke behandle balancen mellem ulighed som incitament og ulighed som et socialt problem, men tilsyneladende udelukkende som et socialt problem, der er af næsten religiøse dimensioner. Og så vil jeg vende tilbage til CEPOS og til DI. Hvorfor, eller hvad mener Dansk Industri og CEPOS om den idé, at man talte med nogle af dem i baglandet, der sidder i nærheden af en af de fonde, der giver penge til samfundsoplysende formål, og så sige, hvad med at bede en udenlandsk, uafhængig, dygtig person, for eksempel kendte Asp-typer, om at gennemføre et seriøst studie af, i hvilket omfang samfundets egne medier, hvorvidt samfundets egne medier giver et retvisende billede af behovet for at drøfte ulighed som uretfærdighed og ulighed som incitament. Tak. Og tak for det. Tak for hjælpen.